Så klokken 11:15. Jeg skal nok tænde noget lys om lidt. Jeg ligger og ser de der game video på YouTube om det der Star Citizen. Jeg havde 16 vinduer lå åben. Nu er jeg nede på 1, 2, det er den her, jeg søger på at åbne. Jeg skal kigge på et skib, der hedder der sådan et ekspeditionsskib. Jeg skal kigge på sådan et ekspeditionsskib, som hedder Constellation Aquilia, tror det hedder. Ja, det her Constellation Aquilia, det er sådan et ekspeditionsskib, som har en, jeg ved ikke om videoen virker nu. Det gør den ikke, fordi den er sådan grøn. Jeg ved ikke, hvorfor den gør, men jeg tror, min computer trænger til at blive genstartet. Men det er... Jeg ved ikke, om man... Den har jeg da lige klikket på. Nej, det vil den heller ikke. Stop. Men den kan have... 86 cargo units, men den har sådan nogle større tanke. Den anden har også, den har sådan en scannertårn, som slet ikke rigtig virker. Men den anden har et, den er meget billigere, og den har et kanontårn, som er faktisk stærkere skib. Men den har så mindre brændstoftanke almindelig. Og den her, der følger en rover med, sådan en land. Sådan en, man kører på jorden, plus er der et skib. Der er et skib bagpå. Koster $388. Yes, men lad os nu komme klokken af kvart i 12. Jeg er faktisk sulten nu, fordi det er jo så mange timer siden, jeg spiste jer. Spist 2:45 de der æg. Så har jeg faktisk ikke spist noget nu, så det er jo så klokken 3-12, det er jo så... Ja, det ved jeg ikke, jeg kan ikke regne nu, jeg er så træt snart. Jeg kan tage et glas cola. Yes, nu er det så tirsdag aften, og jeg vejer mig på fredag, så... Der er ikke lang tid til, så jeg skal så sikkert kun spise, inden jeg vejer mig, skal jeg spise det der i morgen. Kartofler og medisterpøl spiser i morgen, gør helst eftermiddag, hvis jeg kan holde ud til klokken 4-5 stykker om morgenen. Og skal jeg ikke have mere af det. Og så torsdag skal jeg spise de to sidste spejlæg. Og så måske et stykke agurk eller sådan noget. Der er ikke så mange agurker eller tomater tilbage, så jeg gemmer det, fordi jeg spiser ikke noget nu. Men jeg kunne sagtens spise en masse nu, fordi jeg så det kunne sagtens spise de kødboller her. Og så kunne jeg også sagtens drikke den der kakaomælk. Og jeg kunne også godt spise den der bolle med ost. Jeg kunne også godt spise en frokostpizza i morgen. Også, og jeg kunne også godt cykle til Lidl og købe chips og en pose slik og sådan noget. Så man, jeg kan jo nå at tage flere kilo på inden på fredag. Så det er bare med at holde ud. Det bruger jeg sodavand til. Ej, når jeg føler mig sulten, så tager jeg lige et glas cola eller ananas greb der. Det snyder min krop til at tro, at den får noget næring. Jeg ved ikke, hvor meget næring det her. Der står 1 kalorie i. Der står 0. 0 af det hele og 1 kalorie. Så jeg tror ikke, det er noget, der fæder sådan så meget det her. Jeg tror, det snyder kroppen og tror, der er noget næring i. Det er der bare så ikke.
Altså, de skriver 0,00 på det hele der, men jeg tror også, der er et eller andet i. Noget er der i, det kan ikke være 0 jo. Så er det jo nærmest vand jo. Der er især 0 gram fedt, der er 0 proteiner, 0 salt, salt er 0,02. Energi 1 kalorie, for 1 deciliter skulle være 10 kalorier. For 10 kalorier for sådan en her på 2 liter. Og om man har 2.000, så skal man have 10 af dem. Det er jo så 20 liter af 100 kalorier. 20 liter 100 kalorier, så er det jo 2, så er det 400. Hvis man skal have 2.000 kalorier af det her, så skal man drikke 400 liter cola, hvor man drikker. Hvis man skal lave det her, skal man drikke 400 liter, det kan man nok ikke rigtigt. Ej, jeg tror ikke på det der, der er 0 i. Men når jeg sovede sent de sidste par dage, så jeg vil gå i seng. Men det er jo går, vi har jo spist med distapølse i går. Med distapølse, kartofler og sovs, det er jo ikke lidt mere end over 24 timer siden, ja. Tirsdag. Nej, det er jo kun i går, jeg spiste jo. Og jeg har altså fået noget at spise i dag. Jeg har jo spist rugbrød med spejle, ikke også, plus i går. Så der er jo mad i min mave jo, men jeg føler mig rigtig sulten. Så i morgen med distapølse, og ikke mere, så torsdag. Og så lidt tomater og gurk imellem her. Så vejer jeg med fredag, og så jeg tager så nok ikke på. Jeg tror ikke, jeg har taget på. Det vil være lidt mærkeligt. Det kan godt være, at jeg gør det. Det ved jeg ikke. Det finder ud af på fredag. Vejer mig på fredag her. Og så fortsætter bare med det her. 5 uger mere. Fredag den 27. maj, så vejer jeg mig her. Forhåbentlig, jeg taber mig et par kilo. Og så fortsætter simpelthen til den 24. 24. juni. Så er det jo blevet rigtig sommer. Så lad os bare fortsætte, og så fortsætter så, ja, juli, torsdag den 28. vejme, fordi så er det et år siden, jeg var på 133 kilo. Kan vi så se, hvad jeg er her. Hvad jeg er her, om jeg kan komme helt ned på 100 kilo. Om jeg kan gøre det. Det tror jeg ikke. Jeg skal skrive 100 kilo. Altså hvis jeg kommer ned på 100 kilo der. Så er der 103 kilo. Lad os prøve at sige 103 kilo. Fordi så har jeg tabt for 30 kilo. Så jeg tabt på 30 kilo på et år. Lad os bare sige 103 kilo. Lad os sige, at det måle. 103 kilo. Men det er ikke noget, sådan jeg bestemmer her. Skal så sige, at jeg er 100, hvad skal jeg så sige, så skal jeg være 113 her. Og lad os sige 112 kilo, så skulle jeg tabe mig 112,1. 113 kilo. Skal vi sige, jeg er 113 her. Jeg kan ikke skrive sådan der. Jeg har keglehånden. Jeg er nødt til at... Den er også dårlig kuglepind. Jeg kan ikke skrive sådan her.
113 kilo der. Og meget skal jeg så ned, så skal jeg 109 kilo under 110 der. Lad os sige 109 her. Ej, det bliver svært. Så 105 kilo her. Altså hvis jeg kunne gøre det, så kan jeg godt nå at komme ned på 103. Altså hvis jeg vejer 113 kilo her. Og så taber mig 4 kilo der på de der 5 uger. 109 kilo. Og så taber mig 4, fordi så er det blevet forår og sommer. Så kan jeg begynde at gå nogle lange ture nu. Det kan jeg allerede fra starten. Begynder så at være lidt lunt ud, så vejret bliver bedre, når jeg betaler mine regninger her i starten af maj. Så er det blevet forår og træerne, og der er blevet godt vejr, sådan 15-20 grader, så jeg begynder at gå nogle lange ture. Og her er der blevet rigtig sommer, der kan jeg jo gå ned til Furesøen og på skovtur. Så må jeg gå nogle lange ture på 10-15 km nogle dage. Og det er klart, det får jeg jo nemmere med, hvis jeg har tabt mig 25 kilo. Altså når jeg er nede på altså 113 kilo, så tager jeg på 20 kilo, ned på 108 kilo, så tager jeg på 25 kilo. Så hvis jeg tager på 25 kilo her i slutningen af maj, så er jeg klar, så er jeg jo nemmere ved at gå lang tur. Så kan jeg gå nogle lange ture i sådan en helt lang dag med madpakke med og nogle boller med. Køber nogle osteboller i Lidl og vand og sådan noget. Så 105 kilo her. Og så bare tabe mig omkring 103 kilo, så tabte mig 30 kilo her. Det vil så sige, så vejer jeg mig der, så kunne måske være 100 kilo her. Det kan vi også gøre, men det kan også godt være, at det går helt værre og går helt anderledes, at jeg bare har taget på, jo, men lidt prøv at sige det. Altså hvis jeg taber mig 3-4 kilo hver måned, så er det jo flot. Så 100 kilo her. Ej, så 99 kilo. Der. Og så fredag den 30. her, så kan vi så sige ...95 kilo her. Så er jeg jo sådan set nede der, så, ja, så taber man nok mindre og mindre. Mig om fredag skal så sige 92 kilo. Og så 89 kilo her. Yes, og så sidste nytårsaftendag, så kan vi veje mig her. Og 85 kilo. Altså det kunne være godt, så slutter året med at komme ned på 85 kilo. Jeg tror ikke, det kan lade sig gøre, men det må vi jo prøve at se. Det går, så skal jeg jo bare lade være med at spise noget. Altså veje mig her. På fredag, så kommer ned på 113, så tabte jeg 20 kilo, så de tabte mig 4 kilo mere på 5 uger. Det er lidt over kilo om ugen, ned til 109, under 110 kilo. Og så 4 uger efter der. 1, 2, 4 uger efter, lige tabte mig en 4 kilo mere. Til 105 kilo der. Og så til juni, og så tabte mig juli her. Der hvor jeg har på skrumpet over, så opkring 103 kilo her. Så tabte mig 30 kilo, så kom under her. Fredag den 26. vej, jeg lige kan komme under 100 kilo. 98 eller 98.
Men jeg tror, det bliver sværere og sværere, når jeg først er dernede på 100. Jeg tror, det bliver sværere at tabe sig. Og så kom ned i september her, fredag den 30. 5 uger efter. Kom ned omkring 95. Og så taber jeg mig 3 kilo der på lang måned. Så omkring 92. Og så taber jeg mig 3 kilo igen på lang måned til lige under 90. Omkring 90 eller under 90. Og så er det blevet vinter igen og sådan noget. Så kan jeg måske helt ned på 85 kilo. Under 90 kilo, så kunne være fint nok. Lad os prøve det så. Men nu vil jeg gå i seng. Men så kommer jeg altså til at gå sulten rundt indtil nytår. Fordi det her diæt er jo en form, man, altså man sulter sig selv kontrolleret jo. Men mit liv har været ødelagt i mange år, min økonomi, så ved du hvad, jeg vil være lidt ligeglad nu, fordi der bliver nødt til at ske et eller andet med mit liv jo nu. Jeg kan ikke sidde, jeg har siddet her for mange år jo. Der bliver nødt til at ske et eller andet, så det kunne jo så være, at jeg taber mig væk i hvert fald. Det hjælper ikke på min økonomi, det gør det ikke. Man sparer selvfølgelig penge på mad også, når jeg ikke går og spiser pizza, burger og sådan noget, og drikker mig fuld. Og sådan noget, og køber meget mad på tid, så sparer jeg jo masse penge, jo. Så min fryser er jo fuldkommen proppet der af brød og mad. Jeg har jo nærmest brød mad indtil sommer, når jeg er på diæt, og spiser næsten ikke noget. Og så kommer min gamle mor, altså selvom min gamle mor kommer 2 gange om måneden med en pose mad, jamen, så er det simpelthen nok til, at jeg når altså ikke at spise det. Så min fryser er jo fuldkommen proppet af mølleboller. Det er fordi min gamle mor kommer med 10 mølleboller gange. Jeg spiser kun en om dagen jo. Og det er altså ikke alle 10 mølleboller, holder jo nærmest 14 dage for mig jo. Også toastbrødsbag, der ligger også 8 pakker rugbrød hernede her. Og her er der pålæg og sådan noget, der ligger så meget ovenpå her. Så der ligger noget af det der, der ikke skal ligge pålæg, skulle ligge ned den anden her. Der er ikke plads. Så skal vi bytte om, vi gider ikke nu. Så kan du lægge brød hernede også. Det gør der ikke, der ligger 1,5 kilo fiskefilet. Og så kommer proppe der. Så er der alt det der ravioli. Skal også have spist noget af det her tun her. Må lave noget ris. Ris med en dåse tun på, kajeris. Med en dåse tun på, der er 3 dåser tun. Der er også noget pesto, halløj. Har stået her sygt lang tid. Yes, men vi har ikke så meget tid. Jeg kan ikke finde dato. Det skal jeg have mine briller. Jeg skal sidde og klo. Yes, jeg kan ikke finde dato. Yes, jeg skal også stoppe videoen til 18 minutter. Så er der alt det mad her.